Og så skal vi til et flot fodboldresultat. Det skal vi nemlig. For FC København var på forhånd ikke levnet mange chancer i UEFA Cup-kampen på udebane mod Valencia, men københavnerne overraskede og fik 1-1 med hjem fra Spanien. Afslappet stemning blandt FCK's fans. Og afslappet var lige, hvad Valencias forsvar var i kampens start. César Santin sender første brasilianske FCK-advarsel. Ailton følger trop, men nu Hadda for en afslutning. Anden halvleg FCK-brassen starter, hvor de slap. Santin med endnu en afbrænder. Men pludselig sker det her. FCK-forsvaret snork sover. Og så er målreven Morientes på pletten og bringer Valencia på 1-0. Men FCK fortsætter med at producere chancer mod en afvættende Valencia-defensiv. Og denne gang svigter Santin ikke. 1-1 og fortjent point til FCK. Hvis vi skulle nå ud af den her kamp, så skulle alle yde det maksimale. Og selvfølgelig også have lidt af held på vores side. Og det havde vi i dag.